Halloween? Halloween, John. Hvad? Halloween, John. Ja, det har jeg. Fordi jeg har en. Det har jeg også en her. Kommer den! Nu kommer den! Давай. Нижче. Давай. Super! Супер! Так. Ну повикати, забери. А ми куди кладемо? Збоку. Я вже два. І це нормально. Nu vi har fået. Ja, og det er en anden en, er det ikke det? Ja. Er det mand til den her? Åh, det er den. Den er mand til, ja. Så spiser den så anderledes ud. Men hvordan skal man ikke der? Fordi det er ikke tid. Ja, så finder vi en ny sted. Skal vi sige, at her. Ja. Så er det din, den der, ikke også? Ja. Super. Eller i vand nu. Eller i vand nu. Nej, det går nok ikke. Nu er der fanget i. Og vi har en. Nu det ser, at det har vinder, eller vi vinder. Ja, John. Ja, det skal vi se, hvem der fanger fisk, ikke også? Ja. Det er spændende. Jeg har faktisk en mere her. Ja, vi skal lige. Okay. Og så vil du stå der ved det, så vil jeg. So nice, beautiful trout. Ja. Er det noget igen? Ja. Okay, så skal vi have det. Я вже зробив, Віталік, не ходи по воді. Пожалуйста, ось бач вода. Ти зробив таку саму. Да, зробив. Har du fat på den? Åh, det fik jeg. Prøv lige en gang til. Der var den. Sådan. Sådan. Nu er det taget til mig. Hør. Det var godt, du sagde, at jeg skulle have grøn. Ja, Ja, det var godt. det har du været rigtig. Den er helt monstreret, den her grønne. Та зробив я вже, Віталік. Воно лежить в воді вже закинуто. А чия? Окей, а вона на зеленому? Да. Я не саме буде гладка. Ja, ja, så skal du også nok gå i. Все, просто жди. Ти взяв щось перекусити? Да, банани.